Mit navn er Christian, og jeg er IT-ansvarlig på Birkerød Gymnasium. Dengang vi ikke havde Socializer, der sad en administrativ medarbejder i princippet og administrerede alle de her tilbud, vi har på skolen. Man kan også kalde det aktiviteter. Så tænkte man, kunne man ikke gøre det nemmere, men nu kan eleven jo selv gå ind i appen. De kan oprette en aktivitet, og den her aktivitet vil i princippet kunne give dem de point, de har brug for. For det er jo et lovkrav, kan man sige, når du går på en STX, at du opfylder den her timepulje. Og så bliver det her tilbud så sendt forbi en af dem, som administrerer appen. Så kan de så sidde og bruge tid nu på kun at godkende og sige, er det her korrekt, det han har skrevet? De kan rette i teksten. Så på den måde har det jo løst meget af det arbejde, der lå i at vedligeholde et Excel-ark og den der manuelle proces i det, og også holde styr på, hvor mange point man har. Applikationen er jo integreret med Office 365, så man kan logge ind med sin Office-bruger sin skolekonto i princippet, ikke?